Podobne. Hvor er det på den måde? Det er som at køre efter dig. Ja, det er rigtig godt. Mikkel, hvad thank you.
alligevel lukket mig med herude. Ja. Fuck, min ben, det syrer bare til, når det er. Det er også ikke så meget vind, tror jeg. Jeg ser sgu ikke helt sikkert ud. Det var på opdriftsvindene. Ja. Der er ikke noget vind i dag. Se, nu lander han igen. Det er sejl, eller hvad? Hva? Ah, prøv at sidde der, Mikkel. Ja, det er... Tænk lidt, hvad der hænder på, og... Jeg vil hellere... køre lidt længere her og hænder. Ja.
Bare se, det kan godt være lidt farligt der. Vil du køre? Ja. Vi kører? Ja. Hva? Ja, det er lidt vildt, det hvis vi ikke gør.
skrive i en couloir, hedder det. Ja. En couloir. Kan jeg gøre med sådan nogle bjerge der? Fedt, hva'? Jeg kan ikke godt se noget. Nej, fedt. Det var hvidt på hvidt. GoPro, stop recording. Yeah.
kommer ronden då. Det ser du i det minste. Jeg ser hvor han er.
Der ser han, prøv at se. Der tæller 8. Sig hej til kameraet. Jeg optager video. Velkommen til den her video. Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi herop. Nu kommer der en helikopter. Film. Ja. Fuck, det er lidt nøjere. Men det er godt, at der er to dejlige mænd, som...